2 subscribers, 3 konkurrencer, 1 præmie og 1 vinder. Velkommen til den her video. Jeg har taget 2 subscribers fra min Discord, og jeg er blevet færdig med den. Link i beskrivelsen. Gå ned og join den. Og i dag skal de her 2 subscribers altså komme igennem 3 maps, som jeg selv har lavet. Som sagt, så vinder man altså noget til, 200 V-Bucks, hvis man vinder. Og vi skal igennem de 3 maps, som I får at vide, hvad er efter vejen, når vi er nået derhen til. Så lad os egentlig bare komme ind i det første map. Så er vi altså kommet her ind i Creative, og det er altså det første map her, som I kan se på titlen, eller hvad man siger på mappet. Så det er altså gemmeleg. Værsgo, gå ind i det, begge 2. Så er vi altså herinde i, det er første map, og det er gemmeleg. Og hvis vi lige kommer ud her, så kan vi kigge. Og det er altså Greasy Grove. Så jeg har gjort det lidt svært for mig, fordi at det er en okay stor by. Men når jeg har taget den timer på 3 minutter, eller 3 minutter, så må man altså ikke bevæge sig mere. Så I må ikke flygte, og I må ikke bevæge jer, når de 3 minutter er gået. Er det forstået? Ja. Super godt. Jeg sætter en timer til nu. Så løb ud og gem jer. Så går jeg så her. One eternity later. Så er der altså 1 minut tilbage. Okay, de begge 2 har så gemt sig, så jeg går så bare ud og leder. Det kan være, en af dem prøver at tricke mig med, at de faktisk er gået ind i det første hus, fordi de tror, jeg... Og som sagt, så må de jo faktisk, de må ikke bevæge sig mere. Oh my god, jeg kan se footsteps. Hvorfor er der åbent hen til? Okay, jeg tror ikke, der er nogen i det her hus. Jeg kan ikke engang se ham. Men jeg ved jo ikke engang, hvor Asger er gemt sig. One eternity later. Hvor har Flexi fået så meget ægte levels? Han er bare bedre. Grinde bare lidt. Sikkert. Okay, jeg kan se... Okay, for at hjælpe mig. Er der nogen, der er oppe i et træ? Nej. Nej. Okay. Det vil være næsten umuligt. Der er for mange træer. Jeg lyver ikke engang, når jeg siger det her. Det er seriøst et kvarter senere. Næsten et kvarter har jeg brugt på at lede. Og så sker det her. Endelig. Jeg tror lige det der øjeblik, det er... Okay, Asger, er du i busken? Ja! Hvor er det vigtigt! Jeg skulle have valgt den anden busk. Må jeg godt Jeg skulle have valgt den busk bagved. Er der nogen, der kan se mig? Jo, okay. Program herover. Altså, var det ikke... Jeg overvejede at tage den anden busk, og så er jeg sådan, nej, den vil han gætte på hurtigt. Og Det tog godt nok også lang tid. Jeg har bare stået ground siden her. Hvor er jeg ond? Her, Asger. Kan der ikke tjekket her? Nå, men ja, det betyder altså, at Asger han har 0 point, og Kriller har 1. Så det var så første runde. Så går vi videre til anden. Godt. Det her, det er altså nummer 2 map, og det er rød lys, grøn lys. Nej. Så hvis I begge to går ned, Den her... hvis I begge to går ned til en dør dernede, så fortæller jeg lige regler. Det første er, hvis I, fordi jeg har gjort, så man kan flyve, sådan så jeg har lidt bedre udsyn. Hvis jeg ser en flyve, er man automatisk fået 0 point, og det er lige meget hvad. Ja, det her, som sagt, så var reglen, altså, at du må ikke flyve, selvom jeg har gjort, så man kan flyve, sådan så jeg har lidt bedre udsyn. Og den, der først kommer ned og rører sit skilt, jeg har sat et skilt hernede, den, der først rører sit eget skilt, har altså vundet den her runde. Så jeg vil egentlig bare sige rød, gul, grøn, stop. Rød, gul, grøn, stop. Må man godt ground til underground? Nej. Rød, gul, grøn, stop. Glemmer, at det ikke noget, der hedder rødt lys eller grønt lys.
Rød. Gul. Grøn. Stop. I er gode til det her. I er gode til det her. Rød. Gul. Grøn. Stop. Hvad mener du? Jeg føler, jeg står rimelig stille. Rød. Gul. Grøn. Stop. Hvordan er du nødt til? Jeg var både. Rød. Gul. Grøn. Stop. Nej, det er på grund af jer. Rød. Gul. Grøn. Stop. Der er stillhed. Der er stillhed. Yes. Rød. Gul. Grøn. Stop. Hvor er vi så gode til det her? Ja, vi var. Rød. Gul. Grøn. Stop. Rød. Gul. Grøn. Stop. Du er tæt på. Asger, du er tæt på nu. Rød. Gul. Grøn. Stop. Du er tæt på. Du er tæt på. Hvis jeg nu kommer til at bevæge mig, så er det bare trist. Skal han så starte helt forfra, hvis han kommer til at bevæge sig? Ja. Det tror jeg. Så hvis det er bare sådan, hold øje med din sidekammerat, for hvis nu de begynder at bevæge sig. Rød. Kig på Gul. Asger. Grøn. Stop. Yes! Yeah. Woo. Vi har en vinder. Jeg var inde og godt bedre. Nu står stillingen altså 1 til Kriller og 1 til Asger. Så det her, det er faktisk den afgørende. Eller, jo, så det her, det er faktisk den afgørende, konkurrence. Og det, man skal her, det er så, jeg har fået lavet en bane, hvor at jeg har lavet nogle udfordringer, og så har jeg sat en og så har jeg sat nogle golfbiler. Og så handler det om, at I kører op her, og så skal jeg så køre den 2 gange. Så når I har kørt den 1 gang, og I kører her, så skal jeg så til venstre igen og køre den 1 gang til. Og så når I holder her, nummer 2 gang, har I altså vundet. Så sæt jer i en golfbil. Man må gerne skubbe. Man må gerne drifte. Og så tæller jeg bare ned og siger 3, 2, 1. Begynd! No! Asger, han kører ind i noget. Kriller har et stort forspring lige nu. Wait, nej, hvorfor fik jeg ikke boost af driftet? Kriller, Asger, han kører rigtig godt efter, men Kriller, han er stadig i front. Asger, han kører rigtig smooth lige nu. Kriller, han tager... Asger tager flyvehoppet. Asger kommer lidt bag... Kriller kører galt. De begge to kører galt. I begge to kører galt. De er meget tæt. Asger kører lige lidt galt. Kriller kører galt igen. Oh my god, det er tæt, det her. Selvom Asger er lidt bagud, så kan det altså godt nå at gå galt for begge to. Lad os se. Så lad os se, hvad er... Nej! Ja, så Asger, han har et stort forspring nu, og Kriller, han er på banen igen. Ej, det er overhovedet ikke unfair. Asger, han har et forspring nu. Han bremser lidt. Hvem man vinder? Hvem er det, der vinder? Nej, det er lidt overvurderet at køre galt. Nej, hjælp! Wait, nej. Nej! Okay, der var de tekniske problemer. 3, 2, 1. I gang igen. Kriller tager flyvehoppet. Oh my god. Asger, han er i front nu, og Kriller, han kører galt, desværre. Du startede også et halvt sekund før mig, så jeg synes først. Og Asger, han har vundet. Jeg er så stak på starten af sikkert 20 sekunder. GG, drenge. Så ud til lobbyen. Jeg har faktisk en overraskelse lidt til jer begge to. Så er vi altså ud, og vi har så fundet vinderen. Men jeg vil som de 2 mest loyale subscribers
på min kanal, vil jeg nok sige indtil videre, selvom jeg ikke har så mange subs. Så bare fordi I er her i dag, så vil jeg gerne gifte jer begge to en valgfri ting fra 200. Fordi I er så loyale subscribers, som I er. Let's go. Jeg ved, hvad jeg vil have. Let's go. Nå, hvad vil I have? Kan jeg få den dans, der hedder Roll Up? Den er langt nede. Jeg kigger. Slå på trommen. Okay, den vil du gerne have, Asger. Ja, det vil jeg da gerne. Den bliver sendt til dig. Fedt. Hvad med dig, Kriller? Jeg vil gerne have den der egg drop scoop. Okay. Ja, og det minder mig om The Simpsons. Hvad var det, du sagde, den hed? Egg drop. Scoop. Den får... Så for dævlen, der drenge, så kan jeg se, at I begge to har fået jeres danse. Ja. Og endnu en gang Jamen, tusind tak, fordi at I vil være med, og tusind tak, fordi du så med på den her video. Husk at give den et like og subscribe til min kanal, så vil jeg blive rigtig glad, og så kunne jeg måske lave flere af sådan nogle her slags videoer i fremtiden. Husk at like og subscribe. Hej hej. Subscribe for at være med i en fremtidig video. Jeg...